Og held og lykke, så er revyen skudt i gang. Åh, oh, fedt mand. Ja. Nu er det tid igen til lidt sjov og spas og sang. Så slå på bilen, klem blot dit hverdagsstress, oh yeah. Bare roligt, det har jeg gjort. Bare roligt. Et par timers tid her giver dig straks en bedre dag. Musik, æstetik, kunst og drama. Så i sin enkelthed betyder det især kaserne, revyen finder i her. Og prøv lige at høre vores plan. Og pæft, de spiller godt. Og vores skuespil er i top. Det var godt, ja, ja.
Sikke en strålende morgen. Hør vinden. Mærk suset i mit hår. Mit lange, fyldige, bølgende hår. Oh ja, hvad mere kan en mand bede om? Bare en simpel mand med en kærlig familie. Skibet Havana. Og den evige mulighed for at rejse hele kloden rundt. Så længe tv-hold filmer hvert eneste sekund. At det evige eventyr, jeg kalder mit liv. Livet er en gave. Så Emil, så er dækket vasket. Ja, det er godt, Alfred. Ja. Nå, jamen, det var godt nok lidt svært for rent. Ja. Ja, okay, jeg forstår godt, at vi skal døbes i fiskegryde ved solnedgang. Men helt ærligt, Emil, ved du godt, hvor svært det er, for de måger væk igen? Hva? Jeg får ikke at snakke om barakuderne. Hvad med mit tøj, Alfred? Er det vasket? Ja, det er vasket og strøget. Klar til brug. Det kan være, jeg skal hente en t-shirt til dig. Hva? Alfred, hvornår har du sidst set mig med en t-shirt på? Præcis, ja. Hvilken vidunderlig morgen. Vær hilset indiske ocean. Havet så blot som mine øjne og dyb som min sjæl. Hør her, Emil. Jeg havde den mest fantastiske drøm i nat. Vil du vide, hvad jeg drømte? Ja, kære bruder. Del dine drømme og visioner med mig, mens vi sammen styrer Havana. Jeg drømte, at vi skulle på en jordomsejling, du ved, verden rundt. Besøge eksotiske lande, møde eksotiske senoritas. Blive et med vores mandighed og havet. Det bliver en fantastisk tur, kære bruder. Bare du og jeg. Thijs, det er den bedste idé, jeg nogensinde har hørt. Men der er vist en lille ting, du har glemt. Jeg kan på ingen måde se, hvad jeg ikke skulle have tænkt på. Vi har skibet Havana, havet, vores uendelige gåpåmoder. Bob, Bob. Det er en lille ting, vi virkelig har taget for givet. En ting, som er en naturlig del af vores hverdag, men dog er os helt uundværlig. Ah, nu ser jeg. Hvor er jeg dog tosset. Tænk, at jeg ikke har tænkt på det før nu. Jeg taler selvfølgelig om vores højt elskede, evigt knoklende TV2-fri kamerahold. Selvfølgelig. Det bliver en storslået tur, kære bruder. Bare du og jeg og resten af Danmark. For nu vil jeg styre, oh, Danmark.
Så, lille skat, nu er det tid til at sove. Ole! Ja, den er så fin. Ja. Så putter vi dig og Ole, ikke? Ja. Kom. Også tæerne, ja. Ja. Og hvis du nu ligger helt stille, så skal farmen her nok fortælle dig et vaskeægte eventyr. Ja. Der var en gang, for længe, længe siden. Var den gang, du var ung, far? Så gammel er jeg nu heller ikke, vel? Det var jo dengang, hvor du havde hår, så! Lad os nu vende tilbage til eventyret. Ja. Der var en gang, for lang tid siden... Da dinosaurerne, de levede! Ikke så lang tid siden. Det er jo bare en fiktiv historie. Det er jo bare noget, jeg finder på. Min lærer siger altså, at man ikke må lyve! Ja, godt. Klog lærer. Ja. Men lad os nu vende tilbage til historien, ikke? Ja. Så. Der var engang for noget tid siden, som ikke er i går, og heller ikke er i morgen, og heller ikke dengang jeg var ung, som i øvrigt kun er 20 år siden, unge dame, og heller ikke dengang dinosaurerne levede, men et sted lige midt imellem. Jeg er tørstig. Ja. Lyt nu bare til historien. Far, er Justin Bieber egentlig med? Nej. Ikke i den her. For den handler nemlig om en ung, smuk prins. Gør det? Ham kender jeg godt. Nå. Ja, han er jo død, far. Ikke den prins. Ham her kender du altså ikke. Ja. Så. Tilbage til historien, ikke? Ja. Den unge, smukke... Ja, ender historien så med, at han gifter sig med prinsessen? Eller den hvide hest? Nu må du ikke stille så mange spørgsmål, skat, vel? Prøv nu bare at lægge dig ned. Jeg så en hest i fjernsynet i dag. Nå, flot. Læg dig ned, ikke? Ja. Og så prøv at lukke øjnene. Jeg er tørstig. Og munden. Okay. Mm. Så, lytter du nu? Ja. Okay. Hvor kom jeg fra? Jo. Der var engang for længe, længe siden. Men far, hvorfor er Justin Bieber egentlig med? Han var nok bare ikke født på det her tidspunkt. Easy toilet, nej, du sagde sov i. Ja, så misse mor, der er juice på din brownie. Ja, så tror jeg også, Easy toilet, nej, du sagde sov i. Så tror jeg, at vi gemmer Justin Bieber lidt væk. Hvor gemmer du ham hen, far? Ja. Herom. Og vender tilbage til historien. Nå. Ikke? Ja. Yeah. Så. Den unge, smukke prins var blevet meget syg. Det var Beat også i dag, og det var bare vildt irriterende. Og skyld mig halvdelen af sin madpakke, som at det var, at jeg havde vundet i et væddemål, hvor andre så var med. Hvor det galt som, at man skulle samle spyt fra så mange, man kunne på hele skolen i 5 minutters frikvarteret. Og den, der tabte, skulle drikke det. Jo, det lyder da ulækkert. Ja, det var noget, Henrik han havde set i en eller anden film eller noget. Det var da noget mærkeligt noget at lege. Nå, vi glemmer jo helt den gode historie. Ja. Lad os vende tilbage til den. Ja. Så, den unge smukke prins var altså meget syg. Og for at han kunne blive rask, skulle han købe 3 frugter. Så skal man huske at købe dem af de økologiske. Mor siger det altså, kan man blive bare syg. Ja, din mor siger så meget. Ja. Hun siger også, at når man bliver gammel, så kan man ikke få nogen børn. Fordi at ens æggestokke, de bliver slidt, og at mændene har problemer med protesen. Ja, men altså... Og hvad så, hvis man gerne vil have en lille bror? Så, lille skat, nu er det snart nok. Læg dig ned på din pude. Mm. Så må du skrive en ønskeseddel til julemand i morgen. Farfar siger, at julemand ikke findes. Ja, men så må vi jo skrive ønskesedlen til farfar, ikke? Jo. Så. Jeg er tørstig! Jeg skal også tisse nu. Der var engang
for længe, længe siden. Ej, far, det har du bare sagt 47 gange. Nu kom videre! Så må du lade være med at afbryde mig hele tiden, lille skat. Far, hvad betyder pain in my ass? Nu er det altså snart nok. Nu vil jeg gerne have lov til at... Men far, det var bare fordi, jeg tænkte på... Nej, nu er det nok, unge dame. Et ord til for dig, og jeg slukker for internettet. Jeg giver dig kun leverpostej med på madpakken. Jeg får det til at smøre den selv. Så. Ja. Lytter du nu? Ja. Den unge smukke prins var altså meget syg og på vej ud for at købe æbler. Men far, det var bare fordi jeg tænkte på... Nej, Justin Bieber er ikke med i historien. Morten Messerschmidt? Nej. Ole Henriksen? Nej. Kim Kardashian? Nej. Altså, det er jo mig, der fortæller historien. Så er det også mig, der bestemmer, hvem der skal være med i den. Men far... Ja? Far, vil du godt vel lade være med at fortælle eventyr? Det er faktisk virkelig svært. Og så når du hele tiden afbryder min faldende søvn. Godnat, far. Godnat, så. Nå, der bliver flere og flere fede børn. Nå. Ja. Okay. Åh, der står også her, at det anbefales at sove om natten. Nej. Det kan da godt være, man skulle prøve det. Nå. Ja. Hvis Trump vinder næste valg, så er den helt gal. Jamen, ved du hvad, det har min mor sagt for lang tid siden. Nå, så. Okay. Ja. Gud. Ops, det er blevet til Kvickly Ekstra, kan jeg se her. Nej. Nå. Nå, Tinder virker. Hvad? Det kunne du da godt have fortalt mig. Sorry. Nå. DMI håber på endnu et forår efter en periode med meget lang vinter. Nå, det lyder da meget godt. Og. Hvis du er vægt, så vil du opleve noget i dag. Måske. Sådan. Er du ikke vægt? Nej, jeg er jomfru. Nå, okay. Nej. Den grønlandske deltager Iben er røget ud af bagedysten. Hvad? Det er rigtigt nok. Se selv under dødsannoncerne. Okay, det er ikke det, jeg betaler min liv. Eller ikke betaler min licens til. Det er det ikke. Det er for meget, venner. Venner, vi må gøre noget. Ja. Vi må starte en revolution. Ja. Ja, vi må vise, at verden er et bedre sted at være. Ja. Godt. Okay. Jeg har en idé. Vi sender flyers ud i hele andelsboligen, hvor vi skriver. Iben tilbage i bagdysten, hva? Ja. Jeg kender en, der har en printer. Okay. I have a dream. Det er ikke så meget med det, jeg gør, vel? Det er ikke så meget med det. Nej. Det er der også en anden, der har sagt. Det er også lige meget. Det er lige meget, vi glemmer det. Vi må tænke større. Kom, tænk større. Større. Ja. Jeg har det. Vi tager til Rådhuspladsen, hvor hænger et kæmpe stort banner op, hvor vi skriver med lammeblod. Stop diskrimination af grønlændere. Hva? Jeg kender en, der har en brødkniv og pensler. Sådan. Yes, we can. Can. Nu gør han det igen. Det er der også en anden, der har sagt før. Ja. Det er også lige meget. Det er lige meget. Vi må tænke størst. Kom, tænk størst. Kom. Okay. Jeg har noget. Størst. Jeg har det! Hvorfor i alverden har jeg ikke tænkt på det noget før? Kan I huske Vietnamkrigen? Hva? Nej, ikke rigtigt. Jeg tror ikke, jeg... Nå. Med det ikoniske forbillede af den tibetanske munk, der fik verden til at se sig selv i øjnene.
ved frivilligt at lade sig selv grille. Jeg kender en, der har noget benzin og måske noget barbecue sauce. Make bagdysten great again! Det er der vist også en. Ja, det tror jeg. Det er også lige meget. Det vil ikke have fungeret med alt det der ild alligevel, vel? Hvorfor ikke? Ja, I kender måske lige en tibetansk munk lige rundt om hjørnet, eller hvad? Ikke stående fod. Nej, okay. Jeg har det. Vi laver et Facebook-opslag. Ja, det er sgu da det, vi gør, kammerat. Hvorfor ikke selv tænkt på det? Det er utroligt. Godt, Christian. Jeg kender en, der har en computer. Find den med det samme. Okay. Kom. Okay, jeg skal bare tænke over, hvad vi skal skrive. Kom. Det er sgu da min. Din idiot. Stadigvæk en computer, ikke? Så. Okay. Hvad skal vi skrive? Jo. Okay. Caps lock. Caps lock. Er den gal igen der? Har du tabt en mask igen nu? Ja. Seriøst piger, ikke? Ja. Jeg er blevet herreinspireret af det der nak og æd. Ja, altså for eksempel også fordi, at Torben han er begyndt at gå til jagt hver tirsdag. Og så for eksempel i går, der fik vi sådan vildsvin, og i aften tænker vi skal have sådan en bitte slange. Det er spændende. Ja? Ja. Men jeg får faktisk også tilsendt sådan en madkur med årstidernes kød. Seriøst? Ej, det vil jeg her gerne prøve. Ja! Ej, damer, altså tænker I slet ikke på verden og på miljøet og på dyrene? Dyrene? Ja. Ja, de fortjener bedre. Betyder det så også, at jeg ikke kan få sådan en bedre stykke ost en gang imellem? Tænker.
Nej, Helle, nej. Hej. Hej. Hvem er det? Tobias. Hej. Hej. Super fedt, at du har lyst til at mødes. Jeg må indrømme, jeg er lidt nervøs. Det er første gang, jeg prøver sådan noget Tinder-dating. Ja, ja, det var vel med din smartphone? Nej, jeg... Jeg har faktisk ikke en smartphone selv. Jeg lånte min vens, så... Okay. Hvad... Ser du tv? Ja, det kan jeg rigtig godt lide. Jeg har godt nok ikke noget selv, men når vi er hjemme ved vennerne, så ser vi en masse... Du bruger slet ikke computeren til det? Jo, selvfølgelig. Jeg har en masse gamle DVD'er, der selvfølgelig ikke skal gå til spil og så videre. Hvad... Når du sådan skal blive klogere... Når jeg sådan skal blive klogere? Ja. Slår du så noget op? Ja, nu vil jeg jo ikke blære mig, men jeg ejer ret mange leksika. Jeg er lidt af en bognørd, så... Du bruger slet ikke computeren til det, ligesom normale mennesker? Jo, selvfølgelig gør jeg det. Selvfølgelig gør det. Jo. Til at slå noget op på? Til at slå noget op på, ja. På internettet? På internettet, ja. Dit eget internet? Mit eget internet. Ved du hvad? Så har jeg noget til dig. Nå, fed. Værsgo. Licens? Se, det er licens! Nu ved jeg godt, hvad I tænker. Og jo, det er hårdt. Vi må gemme os bag skure, under halvtag, uden for uddannelsesinstitutioner. Men hey, det er okay. Jeg er jo ikke fastryger, vel? Jeg er festryger. Nej, dem der ryger fast, det er de sande ofre. Fy! For satan! Ellers tak. Nej. Bare se på sådan en som dig hernede. Du ligner godt nok en, der ryger fast, hva'? Og så i lang tid. Prøv at se de fuger der. Du er sikkert sådan en, der altid har en pakke på dig, er du ikke det? Sådan en lille junkie. Har du det? En cigaret? Nej. Det er også fint nok, for det er jo ikke noget, jeg gør i min egen hverdag. Jeg redder liv i weekenden i stedet for. Tænk lige over det. Hver eneste cigaret, I ikke giver til mig, I giver til mig, den ryger I jo ikke selv. Og selv tak for det! Ja, jeg synes faktisk, jeg fortjener en større hyldest. Prøv at se på sådan en som dig hernede. En rigtig levemand, ikke? En, der har noget at leve for. Noget at miste. Hvilken mand vil jeg ikke være, hvis jeg ikke tog imod en smøg for ham? Skal jeg ikke bare tage en af dine så? Du har ikke nogen. Nej. Og det er også helt okay, for det er også mest noget, jeg gør for mit eget helbreds skyld. Det har I ikke hørt. En undersøgelse fra et amerikansk universitet af en forsker, der forsker i forskning. Har nemlig fundet ud af, at en cigaret en gang imellem rent faktisk er sund. Det er lidt ligesom et glas rødvin. Og det er jo heller ikke kun en fysisk oplevelse, vel? Det er jo også noget psykisk. Noget meditativt. Du er virkelig i kontakt med din egen vejrtrækning, ikke? Det er jo også sexet at ryge, ikke?
smoking hot. Bare se på sådan nogen som Kim Larsen. Eller Jørgen Leth. Det er da alfahanner, hva'? Survival of the hottest. Jeg tror da faktisk også, vi har en lille survivor oppe på bagerste række. Sådan en rigtig B.S. Christiansen-type Bear Grylls med de høje kindben. Du behøver ikke at ryge for sexiness. Det kan være, bare skulle tage en af dine så. Du er heller ikke. Nej. Åh, mand. Det er også okay, for selvom folk det kan være lidt nære i, så skal de jo ikke forhindre mig i at tænke positivt, vel? For hver dag er jo en fest! Der er altid noget at fejre med en lille bajer, og måske bare en lille bitte cigaret. Hvad? Hvad med dig hernede? Du ligner sgu da en, der har tabt 20 kilo. Det skal fejres, hva? Skulle vi to ikke lige ud og have en lille cigaret? Nej. Okay, videre. Bandet, mine damer og herrer. Giv lige en stor hånd. Hold kæft, de spiller godt, hva? Nell og Man på bas. Hvad så der? Skulle vi ikke lige have en lille cigaret? Nej. Okay, det er fint nok, for det er heller ikke kun de store ting, vi skal fejre. Det er også de små ting i hverdagen, ikke? Ligesom efter god sex, ikke? Måske skulle man lige... Altså... Skulle vi to ikke lige... have en lille cigaret? Du har ikke nogen? Fint nok. I ved, hvad man siger. Hvis festen ikke vil komme til Mohammed, så må Mohammed komme til Torbens bryllup. Hey, man. Tillykke med brylluppet. Jeg sagde, jeg ikke kunne komme, men jeg har ikke inviteret. Jeg kender da både mig, Solvej, Sofie og... Okay, der er pause i talerne. Vi ses om 15. Og hey, rolig nu. Jeg er ikke fastryger, vel? Jeg er festryger. Skulle nødt blive afhængig. Skalper du bare cigaret? Skalper du bare copyright? Skalper du bare cigaret? God aften og velkommen, kære publikum, til Danmarks mest folkekære quizshow, hvor vinderen får et livsforbrug af lykke, velstand og sikkerhed, mens taberne må gå tomhændede hjem, hvor de kom fra. Men nu vil jeg først præsentere aftens vært, Fløde Freja! Tak for sidst. Velkommen til endnu en omgang af Vild Med Dansk. Åh, ja. Der var en, der klappede. Det kunne jeg godt lide. Godt. Det er endnu et fantastisk show, vi har til jer i aften. Og jeg vil starte med at præsentere aftens tre deltagere. Godt så. Fra Nashville, Tennessee, kommer Sally Middelfinger Max Miat. Velkommen til dig, Sally. Thank jeg er sikker. Jeg er sikker på, at det også går der rigtig godt i quizzen. Godt. Næste deltager er Sulaima Aluha Akbar Filafel Bin Laden fra Arabiens land. Jeg hedder bare Jasmin. Hvad? Jeg hedder bare Jasmin. Nå, for pinligt. Jeg glemte et af dine navne. Over med dig, Sulaima Jasmin. Og sidst, men ikke mindst. Rubble in the jungle, direkte fra kongesletten. Her kommer Kongo, Bongo, Cindy, Kukabugaloo!
Hej. Jeg tror ikke, du mener mig. Jeg hedder David. Nej, det er heller ikke dig, vi skal bruge. Vi skal bruge den afrikanske deltager. Du er ikke afrikaner. det er mig. Jeg er fra Sydafrika. Nå. Jamen, så over med dig, Mandela. Godt så. Ja. Yeah. Men lad os starte med at se lidt på, hvad I kan vinde i aften. Førstepladsen kan se frem til et førsteklasse dansk statsborgerskab. Ja. Anden og tredjepladsen får en eksklusiv gummibådstur direkte hjem. Med gør det selv motor, hvad vi har. Ja. Ja. Godt så. Skal vi komme i gang? Sally, det første spørgsmål, det er til dig. Yes. Deltager monarken ved Folketingets åbning? Yes! I mean, yeah, det han gør. Det er rigtig særligt, det gør hun nemlig. Ja. Godt. Videre til dig, Jasminus. Godt. Ved religionsdyrkelse skal man så respektere samfundets øvrige regler. Ja. Og det er du sikker på, du gør, Fatima? Ja. Sikker? Ja. Okay. Okay. Nå, videre til dig, Mufasa. Danmarks befolkning var fra middelalderen delt op i fire klasser, også kaldt stænder. Det er lidt det samme som, stammer, hvis det hjælper dig lidt på vej. Godt. Nej, men hvilke fire stænder har der været tale om? Adlen, gejstligheden, borgere og bønder. Ja. Ja. Nå, ja. Det var flot. Gala, gamamla. Ja. Godt. Hov. Det var lyden af aftens næste udfordring. Sovserunden! Ja. Ja. Nå, men det er virkelig her, hvor vi skiller forne fra bukkerne, for efter denne runde er der en, der ryger direkte ud i båden. Godt så. Ja. Det kommer til at foregå sådan, jeg siger en ret, I siger en sovs. Den første, der fejler, har tabt. Ja, ja. Godt. Flæskesteg, kartofler, brun sovs. Okay. Bøf, pomfritter. Bernæssovs. Ja. Okay, ja. Kan I? Jeg kommer til at give dig svaret der. Det kan ikke være meningen. Jeg prøver igen. Boller i kaj. Du har så evig ret. Godt. Ris eller mante? Kirsebærsovs. Spaghetti med? Kødsovs. Stik flæsk med? Ranch dressing. Ja, det er rigtigt. Men det er lidt forskelligt, hvordan man blander det op. Yeah. Ja. Hver sin smag. Vi går videre. Godt. Kylling i? Colasovs. Græd laks med? Rævesovs. Jensens bøfhus? Favoritsovs. Whiskysovs? Rødvindsovs. Chili-banæssovs? Brunsovs. Ranch dressing! Den er sagt. Brunsovs er sagt. Kongo bongo. Så er det ud. Ranch dressing er der også sagt, og det er en dressing. Ud! Fem ud til båden! Gummibåd! Gummibåd! Alle sammen! Gummibåd! Gummibåd! Ja! Nej, det er trist. Det er det. Ja. Men vi skal videre til næste runde, ikke? Lynrunde. Som er lynrunde. Ja, godt så. Det kommer til at foregå sådan, at I får 3 sekunder til at svare. Godt så. Vi starter hos dig her, Outlandish. Hvem instruerede den 7. Olsenbanden-film? Olsenbanden på sporet er instrueret af Erik Balling på norsk. Olsenbanden og Dynamit Hardy og instrueret af Knut Bøving. Ja, det er sådan set rigtigt, men det er vild med dansk og ikke vild med norsk. Vel, klog over. Der er ingen, der bryder sig om en stræber. Godt. Sally, kan du fortælle mig farverne på det danske flag? Red, white and blue! Danmark har engang ejet Norge, så det er helt rigtigt set, Sally. Ja. Ja. Nå. Aisha, kan du give mig navnene på kronprinsparets 4 børn? Christian, Vincent, Isabella og Josefine. Ja, men fra yngst til ældst, selvfølgelig. Josefine, Vincent, Isabella og Christian. Med fulde navne? Josefine, Sofia, Ivalo, Matilda, Vincent, Frederik, Minik, Alexander, Isabella, Henrietta, Ingrid, Margrethe og Christian, Valdemar, Henri, John. Ja, ja. Så. Så er det heller ikke værre, vel? Godt. Jamen det...
Sally, hvad er 2 plus 2? Freedom! Sally, hvilket land er du i nu? USA! USA! Den er sgu tæt nok på! Den er tæt nok på! Ja, vi har lige et sidste spørgsmål. Det går til dig, Kalle her. Giv mig et sekund. Spis det her flæskesvær. Spis det. Smager det godt? Ja. Forkert. Flæskesvær smager mega varmelt. Sally har vundet, skal smide så top. Godt. Danmark har overlevet endnu en uge. Du skal tige stille. Du er sendt hjem. Godt. Tak for i aften. Vi ses i næste uge til endnu en omgang af Vild med Dansk.
Hej. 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 Ida. Læge. Hej. Aske. Læge. Ja. Nå, ja. Hvem er så offeret? Jamen, det er mig. Ja. Ja, Ida har været lidt sløv her på det sidste. Sløv, ja. Ja, jeg har været lidt træt. Træt. Ja. Det er... Det er diabetes eller kræft, ja. Hvad? Ja. Ej. Nå, gud, I har ikke læst medicin. Det betyder sukkersyge, ja. Ja, det ved vi godt. Nå, okay. Skal du ikke bruge mere, før du kan komme med en diagnose? Jo. Altså, jeg er heller ikke færdig endnu, vel? Hun kan også godt lide af flere ting på en gang, ikke? Nej, okay. Andre ting, I har lagt mærke til? Altså, jeg har hovedpine en gang imellem, ikke? Hovedpine, ja. Ja, så har jeg humørsvingninger. Ja, spiser du også et anderledes, end du plejer, ikke? Jo, ja. Spiser jo faktisk nærmest for to. Ja. Ja, jeg har taget lidt på. Ej, det er jeg ked af. Det er aldrig rart, det er det altså ikke. Så har du også fået lidt ømme bryster, ikke, Skjern? Jo, det gør lidt ondt, når han tager på dem. Så skal han måske lade være med at tage så hårdt, ikke? Ej, det er bare fra en kvinde til en anden, ikke? Ej, okay, det var en joke. Okay, nej, er der... Har du andre ting, hobbyer, ting du sådan... fifler lidt med? Altså, jeg strikker en gang imellem. Strikker, ja, ja. Ja, så har du køling med pigerne, ikke? Jo, men jeg forstår bare ikke, hvad det har noget som helst med humørsvingninger og hovedpine at gøre. Undskyld, hvad var det, vi snakkede om? Jeg tabte tråden, Dækker, det gjorde jeg. Ja, at ja. Ida, hun strikker og går til køling. Ja. Aha, ja. Det er en depression, du har. Ja. Nej. Og det bliver en ordentlig klump, du får her. Ja. Er du okay? Altså, hvordan kan det her overhovedet... Nej, du skal ikke begynde at græde nu. Jeg har det så akavet, når folk græder. Hvordan kan det her overhovedet være tegn på en depression, altså? Ej, okay, nej, men altså... Du skal ikke blive sur og ked af det, når det er, at jeg stiller dig nogle spørgsmål, vel? Det er jo bare, altså... Men det kan du heller ikke gøre for i din situation. Du har det jo ikke godt, var. Sådan. Nå. Må vi se? Hvad? Altså, må vi se diagnosen på din computer? Nej, ved I hvad? Det behøver I ikke. Altså, jeg kan det udenad, og altså... Jeg er så slet heller ikke færdig med at stille spørgsmål endnu, vel? Det er jo en lang og kompliceret uddannelse, ikke? Så. Går du meget i hør? Hør? Ja. Jamen, altså, du har vesten, ikke? Veste, ja. Det starter altid med veste. Det gør det. Spiser du meget agurk for tiden, så? Altså, ikke mere end jeg plejer. Ikke mere end du plejer? Nej. Altså, er der noget som helst, vi selv kan gøre ved det her? Ja, eller, det ved jeg. Ja. Der er nogle salver og sådan lidt morgenøvelser og sådan noget, ikke? Nej, det duer ikke. Jeg har morgenkvalme. Ja, du brækker da godt nok meget om morgenen, skat. Ja. Åh, det lyder godt nok ulækkert. Uha. Ja. Nej, men ved du hvad, så er jeg faktisk sådan en 50-50 mellem, ja, bulimi eller malaria. Det er der, vi ligger. Hvad baserer du det på? Medicin. Ja. Jeg er uddannet i medicin og i læge. Okay. Så du har simpelthen en uddannelse i læge? Ja. Ja? Er det en, du har trukket i en automat, eller hvad? Nej. Sig mig, er det overhovedet muligt at få en rigtig læge her ind? Ja. Nej, ja, selvfølgelig. Lige 2 sekunder, ikke? Da-da! Ej, det er stadig bare mig. Det er det. Synes jeg ærligt talt, du er fræk, du er. Du sidder der og kommer med alle mulige fatale diagnoser, og du gør Ida helt vildt bange. Ja, men det skal hun også være. Det skal hun. Du har jo ingen forbindelse til sund fornuft. Du er skængrende sindssyg. Hør. P.
pisse mig i øret. Skængerne sindssyge. Det skal jeg sgu da lige... Jeg skriver lige lidt langsommere, end jeg troede. Nå, ja, ja. Der kommer den. Gud, ja. Jamen, det er jeg da også. Det kan jeg da godt se. Plante. Nej. Nej. Undskyld. Nej, det var for sjov. Åh, for satan.
mig. Peter. Jeg står lige midt i maden. Skræmmeklovne. Jeg er på vej. Vi holder i øjeblik stille her på perron 9¾. Det skyldes, at vi venter på et modkørende tog, der skal passere, før vi kan få grønt signal. Altså, hvis vi kommer for sent til fordelingsharmonien på grund af det her, så skriver jeg en scroller til DSB. Rolig nu, Hermione. Det er værd, hvis den hukker om til Snape giver os en eftersidning på hans rådne kontor for at komme for sent. Ja. Endelig et sted, var venner? Og mit eneste lyspunkt hele sommeren har været tanken om os tre, der rejser med Hogwarts Expressen. Hva? Nok er stationerne lidt slidte, og ja, sæderne er flade som onkel Vernons røv, men der er altså noget smukt ved at køre i tog, ikke? Ja, det er lige før, man ikke kan mærke, at DSB har overtaget driften. Hvordan har din sommer egentlig været, Harry? Jo, altså, ja, du ved, Tante Petunia, hun har hunset rundt med mig. Næste station. Hogsmeade. Det er utroligt, at han ikke tror, at jeg er den rigtige Harry Potter. Så det siger jeg selvfølgelig til ham, men det er også lige meget for jer selv. Samme øjeblik, der kommer jeg til at puste min onkels tante op som en ballon, der lige pludselig... Vi beder alle vores passagerer om, at bagage, kobberkedler og uler ikke efterlades uden opsyn. Utroligt! Kan du bænke 130 kilo, siger jeg til ham. Det er jo fandme utroligt. Men i selv samme øjeblik, så kommer der så en trippeldækker natpus og som... Hvis du rejser med røverkort, så husk at tjekke ud. Jeg blev angrebet af en dementor! Nej! Nej! Jo! Ser man det, Potter? Bliver du bange for en lille dementor? Bland dig udenom, Malfoy. Der er ikke nogen, der kalder på en albino-rotte med frisyrer som ham fra Scarlet Pleasure. Jeg er imponeret over, at du overhovedet har plads i den her coupé, Weasley. Jeg troede kun, du havde råd til en klapsøde billet på orange. Han er ikke det værd. Hørte I det, drenge? Mudderblodstøsen kan tale. Okay, Malfoy, så er det nok. Jeg forvandler dig til en licensmand. Hvad sker der? Mit ar! Ah!
Hav. Hvad fanden er det lige, der foregår her? Pas på! Han vil suge din sjæl! Det kan du godt drøbe alt om, kammerat. Fik i forvejen suget alt min sjæl ud til jobsamtalen, så... Ja, men nok om mig, ja. Jeg vil gerne lige have lov til at se en bitte billet for dig, kammerat. Der er ikke så mange lommer i det outfit, hva'? Nå, deroppe, ja. Ja, nej, det duer ikke. Det duer ikke, at du har slør på dit billede i det der. Nej, det dækker fuldstændig for ansigtet. Jeg kan da også se, at du slet ikke er tjekket ind på dit røverkort der. Ved du hvad, tror du bare, du kan komme flyvende ind af vinduet og nas på vores velfærdssamfund? Er det det, du tror? Nej, den bliver kraftig med dyr, det gør det. Ja, det er klart, selvfølgelig, ja. Hov. I kan sgu ikke få, I kan ikke få en rabat, hvis I ikke har noget wirecard. Nej, det. Nej, det tænkte jeg nok. Ved I hvad, så siger vi farvel og tak, ja. Så pakker vi sygefrugterne, kom så. Min far kommer til at høre om det her! Jamen, det er bare fint. Ved du hvad, du kan sgu også lige komme med ud, når du står der, ja. Du har reddet mit liv! Nå, ja. Jamen, det har du! Jamen, jeg vil også gerne give dig sådan en lille bitte chokoladefrø til lige at kvikke op på, ikke? Men de har desværre nedlagt salgformen, så... Hvad? Hvordan kan den ikke køre rundt? I to 14 sølvsejl for et glas af magiske rosmatas for tryllende græskarjuice med alfevingestøv og krigstorn. Og 15 for et Snickers. Og Harry plejede at købe hele vognen for en stødes forældres surt optjente penge. Så der var ingen af de andre børn, der kunne få noget. Det var sådan en god tradition. Ron, det er jo lige meget. Kom, vi sætter os ned, så. Ja, det må I hellere lige gøre der. Ja. Hvem fanden er det lige, vi har her? Og jamen, jeg tror, det er den nye professor i Forsvar mod Mørkets Kræfter, professor Lupus. Jeg siger, de kraftige med alle sammen, ikke? Men så burde han jo være vågnet og lave en patronusbesværgelse, ligesom i bogen. Okay. Hallo, kammerat. Du kan sgu ikke sidde der og sove varulvesøvn, du. Du skal sgu lige op. Er det dig, Bansen? Hej. Thank you.